Men jeg har en antennepakke, hvor jeg bruger her. Jeg betaler for en antennepakke hver måned, så det er lidt åndssvagt, at jeg ikke lige har et fjernsyn, som jeg lige kan se nyheder på, som TV2. Jeg kan se TV2 på en eller anden måde. Der, hvor jeg har mit bredbånd, kan jeg se TV2 online. I webbrowser, og så skal man logge sig ind og sådan ting. Det er besværligt. Så det har jeg ikke gjort rigtig lang tid, men det skulle jeg have købt for mange år siden. Bare en lille fladskærmstv, det koster ingen penge. Så jeg har sådan set aldrig nogensinde haft sådan et fladskærm-tv. Jeg havde sådan et gammelt, stort analog tv for over 10 år siden. Et gammelt BO, mega dyrt, lidt af klunsfattig med container, sådan et gammelt dyrt BO. Det er sådan et, der koster 10.000 kroner. Men det smed jeg ud igen, og så har jeg set Danmarks Radio-serie over på netbrowser. Men det ved jeg ikke, hvor jeg skulle stille sådan en stor 42 tommers tv, skulle stå heroppe. På en eller anden måde her. Og så er jeg kan lægge min seng, kunne selvfølgelig godt stå her på bordet. Yes, det var bare sådan en lille aftenvideo. Nu vil jeg spise resten her. Hold op. Den er splittet allerede videoen 8 minutter. Så lad os da bare optage videre. Så vi kan lave en del på 15. Og så en del på 3 minutter. I 2 minutter, skal jeg heller ikke for lang tid, så bliver maden kold. Men klokken er et par minutter over halv. Jeg vil ikke begynde at sætte TV-avisen i gang nu. Men jeg har så set mad til februar, det har jeg. Og suppe, og jeg har været lille og købt 2 kilo gulerødder for 10 kroner. Tænk for lige at skralde en mere. Så det ikke ligger og rådner. Jeg har også kartofler til noget med distapuls. Jeg har fået købt frugt. Også fedt der. Jeg har saftevand, og jeg mangler ikke noget. Og jeg har 6 glas sovs, så jeg kan lave om på dage. Jeg laver lige noget bouillonsuppe de næste par dage. Ikke i morgen. I overmorgen. Det er så på søndag eller sådan noget. Ellers vil jeg sådan set bare hoppe i seng og se Netflix. Og så vil jeg holde øje med min upload til YouTube. Men jeg kører videre i morgen med min truck simulator.
har en helt kriminel endnu. Det er kun den første kriminel, den her. Eller kriminel. Jeg kalder det hele hakkebøf. Men jeg giver en god weekend også. Jeg vil lige bare sidde uden at opdage på min, du spiste det her. Det smager fint. God fredag weekend. Næste kort.